Klimaet i Danmark er særligt hårdt ved den danske vognpark. Et fugtigt klima og dertil salt på vejene er hårde betingelser for bilerne. Derfor rustbeskytter vi hos Suvo Antirust biler fra hele verden, uanset størrelse og fabrikat. Hos Suvo Antirust siger vi, det er aldrig for tidligt og sjældent for sent at komme i gang med en sundhedsplan for din bil. Vidste du, at Suvo Antirust har beskyttet biler mod rustangreb i mere end 35 år? Også biler, hvor rustangreb er begyndt. Til dette formål har vi en speciel og effektiv behandling. Det kan du få mere at vide om på dit nærmeste Suvo Antirust Center. Du kan trygt aflevere din bil hos Suvo Antirust. Vi passer godt på den og finder den behandling, netop din bil har brug for. Lad os kigge på, hvordan vi hos Suvo Antirust udfører en korrekt, grundig og professionel rustbeskyttelsesbehandling. For at opnå en effektiv rustbeskyttelse er det vigtigt, at bilens undervogn, hjulkasser osv. er rene og tørre. Derfor afmonterer vi inderskærme og diverse bundplader. Herefter renser vi bilens undervogn grundigt med varmt vand under højtryk. Det er vigtigt at få alle rester af snavs og salt renset ud af alle kroge og sprækker. Bilen skal være helt ren, inden den skal rustbeskyttes. Bilen tørres efter afrensning, og først når bilen er tør, begynder vi at rustbeskytte. Hos Suvo udføres behandlingerne efter specielle sprøjteskemaer. Sprøjteskemaet er et vigtigt værktøj, fordi det blandt andet fortæller, hvor vi skal passe på, for ikke at skade blandt andet airbag-sensorer og anden elektronik. På den måde bevarer vi bilens sikkerhed. Når bilens hulrum behandles, er det vigtigt, at der anvendes et produkt med særlig høj indtrængningsværdi. Det vil sige, at det produkt, der anvendes, har en særlig høj evne til at trænge ind i selv de mindste samlinger, revner og sprækker. Se her, hvordan vores specialprodukt trænger ind i pladesamlinger. Det er netop i alle de svært tilgængelige hulrum og samlinger, rusten rigtig kan få lov til at udvikle sig. Helt ubemærket. Alle hulrum behandles grundigt. Undervogn og vanger påføres først et rustbeskyttende produkt med høj indtrængnings- og vedhæftningsværdi. Herefter påføres et slidlagsprodukt, som effektivt beskytter det rustbeskyttende produkt mod slitage. Når bilen er færdigbehandlet, monterer vi alle afmonterede plastdele og rengør bilen, inden vi siger færdigt arbejde. Fik vi sagt, at vi naturligvis giver garanti på vores arbejde. Hos dit lokale Suvo Antirust Center eller på suvogaranti.dk kan du få at vide, hvordan du opnår Danmarks længste garanti. For hele tiden at optimere vores kvalitet, samarbejder vi med FDM's afdeling for stikprøvekontrol af rustbeskyttelse. Du kan tilmelde dig på suvo.dk eller indsende dette kort, så har du muligheden for, at din bil bliver udtrukket til en gratis stikprøvekontrol hos FDM. Ikke alle biler er ens. Derfor behandler vi hos Suvo Antirust bilerne forskelligt. Så er vi nemlig sikre på, at de er behandlet korrekt. Suvo. Kvalitet til din bil. Ganske enkelt.